I den her video her, der får du et brudstykke fra den tredje uge i min strikkebootcamp Rock din Ragland, og det er altså strikkebootcamp for 2019. Næste år, 2020, der kommer det til at handle om sjaler. Og strikkebootcamp Rock din Ragland, den er tilbage igen om 3 år. Og i 2020, der frigiver jeg en lille smule materiale, som kommer til salg via min webshop, men det bliver kun dele af materialet. Men her, der får du altså lidt om at strikke vendepinde i halsen, så se med. Og jeg har jo bare... Du vil gerne have dem til at gå op. Yep. Det kan jeg faktisk sagtens forstå. Det kan også nogle gange være rigtig lækkert, at den lige går lidt op der i nakken, så man kan holde varmen. Godt. Jeg er ude i, det jeg tit er ude i, det er, at jeg strikker en halv magic loop, fordi min pind den lige er en tand for lang, og ikke helt lang nok til en hel magic loop. Det betyder, at jeg bare trækker den igennem her. Og jeg har ned fra og op, sat op og gjort klar til vendepinden her, ligesom i kompendiet. Og sådan der, skal jeg lige være sikker på, at jeg har det hele klar. Det har jeg. Jeg laver min første vending her. Vender, duk. Herhen til, vender, herhen til, vender, herhen til, vender, herhen til, vender, herhen til, vender og strikker hele vejen rundt og hen over dem alle sammen. Så, og Annie, i forhold til det der med så at runde nakken en lille smule, så skal du ikke helt have om med dine vendepinde, så skal du bare, hvis du vil runde nakken, kun lige have dem om på nakken. Så til V-hals, eller hvis man har strikket en hals i forvejen, man kan godt have strikket en hals, og så tænker man gerne vil have den lidt længere ned, så laver man vendepindene hele vejen herom. Men hvis man bare kun lige vil have forhøjet lidt i nakken, så skal man holde vendepindene om på ryggen. Og dem kan du også sagtens føre helt ned til ærmerne, inden du laver dem. Sådan der. Jeg tog ind på sidste pind der før, så det skal jeg ikke nu. Og så vil jeg sige nu her sådan lidt ærlig snak om, hvad jeg gør, når det er, at jeg skal lave vendepinde og kommer lidt i kompolage med, indtagninger i den ene side, fordi I har jo godt lagt mærke til, når I har strikket jeres prøver, at ligegyldigt hvad man gør, så kan man ikke undgå, at der skal være en indtagning på vrangsiden det ene sted, og på retsiden det andet sted. Så kan jeg godt finde på bare lige at lave sådan en lille fiksfakseri. Nu er jeg nået til den første vending, og så tager jeg bare min markør ud, fordi så sidder den ikke i vejen længere. Løfter masken løs af, og så kunne jeg vende og strikke vrang. Det gør jeg ikke, I ved godt, så strikker jeg bare vrang baglæns. Sådan her. Og prøv at se her. Det er jo kun i den her side, lige med de her første masker, jeg kommer til lige om lidt. Det var min vendepindemarkør. De har en helt anden farve end de markører, som jeg har til at markere min Ragland. Hvis man synes, man går galt i byen med alle sine mange markører. Der er også nogen, når de strikker Ragland, for jeg kunne godt lidt forstå på spørgsmålet fra Charlotte, at det er måske de mange markører, der gør, at man bliver sådan lidt rundtosset. Der er også mange, der godt kan lide bare at sætte en markør lige her i midten. Man skal sætte sin markør helt præcis, som man har lyst til. Man behøver ikke at have to her og markere sine Ragland-masker. Når jeg har det, så er det fordi, at jeg går med livrem og seler. Og det har jeg heller ikke, når jeg bare strikker. Nå, nu kommer jeg jo herhen til. Og så kunne jeg godt se, at jeg har strikket hen over en gang, så skulle jeg i virkeligheden lave en indtagning nu. Men... jeg er af den overbevisning, at det er der ikke nogen, der ser, altså. Det er der ikke. Så jeg strikker bare hen over den. Det er jo kun mig selv, fordi jeg ved, den skal være der. Og så laver jeg dem ellers bare fra nu af på retsiden, når jeg kommer til dem. Og tænker ikke mere over det. Og det er den uordentlige strikker, der gør sådan. Og hvis det er til mig selv, jeg bare strikker, så er jeg uordentlig. Hvis det nu var et design, så vil jeg jo gøre det helt korrekt.
og rigtigt. Men når det bare er til mig selv, og det samme gælder udtagningerne, så er det sådan her, jeg gør det. Fordi at ellers kan man godt blive lidt forvirret over, hvor er det ene, og hvor er det andet. Det er lige min halve magic loop, der skal på plads her. Sådan der. Og jeg skal jo strikke hele vejen baglæns her, til den næste markør og vende. Og det er jo lidt det, der er med, når det er sådan noget live undervisning her, og når der er nogen, der stiller et spørgsmål med noget, der ikke giver mening. Så, så viser jeg det. Jeg læste lige samtidig med, så kunne jeg ikke lige snakke. Og det kan godt være, at der så sidder nogen, der siger, jamen jeg har forstået den der, den kan jeg sagtens forstå. Så vil jeg sige nu her, du kan sagtens nå på toilettet. Og du kan også sagtens lige nå at lave en kop te eller en kop kaffe, hvis du skal bruge det. Fordi det her, det kommer til lige at tage et lille stykke tid. Og jeg viser ikke alle tre vendinger, men jeg viser lige et par stykker. Så. Og så siger han, vil det gøre en forskel, om man vender ved den sidste markør eller første omvendt? Ja, det er simpelthen i forhold til, hvordan at det buer. Ned fra A og op, der starter man med den yderste markør, og op fra A og ned, og ned fra A og op, der starter man inde ved halsen. Så det er simpelthen, hvad vej man skal have det til at bue, om det skal bue nedad eller opad, hvis det giver mening. Det er i forhold til, at man gerne vil have, at det trækker sig. Så det giver forskel. Og så vil jeg sige, hvis man så kommer til at gøre det forkert, så er der et lille trick. Og tricket det er, at vaske det, eller dampe det, og så bare hive det lidt i form. I hvert fald, hvis det er uld, så går det lidt i form, og så indtil det bliver vådt igen, så holder det formen. Eller bliver fugtigt. Så siger Christina, det ser ud til, at din pinde har en lille bitte fortykning ude på spidsen. Er det helt rigtigt? Ja, og hvorfor? Yes. Det her, det er simpelthen sådan nogle ergonomiske pinde for prym. Og den der lille spids, den gør faktisk, at det er, når man har vendet sig til det, vel og mærket, nemmere at få hele, tråden ind på garnet. Og det gør også, at man ikke stikker hul på sine pegefinger, som man jo godt kan gøre med nogle andre strikkepinde. Og gør, at garnet ikke falder af, siger Trine. Det er nemlig rigtigt. Jeg er faktisk ret vild med de her ergonomiske her fra Prym. Jeg har dem bare i pin 4. Jeg har dem ikke i flere størrelser end det. Det var lige, fordi jeg lige manglede en 4 og skulle prøve dem af. Og så har jeg tænkt mig... Jeg har ikke tænkt mig at bruge dem i de tynde pinde, fordi der er rigtig glad for dem, jeg har. Men jeg kunne godt forestille mig at bytte nogle af mine lidt tykkere pinde ud med dem, sådan undervejs. Så skal jeg lige have ordnet min... det var den forkerte. Min magic loop igen her. Jeg strikker jo baglæns. Så hvis man tænkte, at det der baglændstrik, det vil jeg virkelig gerne have set nogle flere masker af, så får I dem der at se nu. Se, nu er vi ved at nå om til, hvor jeg har mine vendinger igen her. Syp. Kommer hen over min ravland. Sådan der. Og så strikker jeg jo helt hen til halsens markør. Og man kunne også have sat små mærker på sin markør, hvor den hedder 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Der findes alle mulige typer markører, og jeg ved, at Birgitte, hun har sådan nogen, som jeg bruger i den ene hals, den opfrejer ned. Der bruger jeg sådan nogle, der hedder udtænding til højre og udtænding til venstre. Jeg tror også, uden at være helt sikker, så tror jeg faktisk, hun også har nogle med numre på. Det var to af markørerne her, jeg har flyttet. Og så når jeg til den sidste her og tager den af. Ups. Og vender. De tyske vendepinde, dem kan I jeres drømme lige om lidt. Og så kommer jeg ellers bare rundt og tager mine indtagninger nu her. Trine, hun siger, at hun kan mærke en markant forskel i sine hænder og håndled, efter hun er gået til den pind, du strikker på nu.
Jeg skal lige se hele. Så du skifter ud løbende. Ja, skifter ud hele tiden. Man skal bare skifte ud løbende. Sådan der. Ja, Kirsten, hun spørger i forhold til strikkefastheden, og det med, at jeg strikker baglæns. Det er faktisk hovedårsagen til, at jeg strikker baglæns. Det er for at holde min strikkefasthed. For når jeg begynder at strikke frem og tilbage, så skrider min strikkefasthed helt afsindigt. Altså, jeg strikker meget mere løst, når jeg strikker frem og tilbage på pinden, end når jeg strikker rundt. Så for at holde min strikkefasthed, så kan jeg rigtig godt lide at strikke baglæns. Fordi det gør, at jeg kan holde den nogenlunde, ikke 100%, men bedre end hvis jeg strikker rundt. Så det var faktisk et rigtig godt spørgsmål. Det er faktisk lige præcis hovedårsagen til, at jeg gør det. For jeg kan lige godt lide at strikke vrang og ret. Jeg har ikke nogen præferencer der. Sådan der. Godt. Jeg viser en vending mere i den ene side, og så beskriver jeg lige igen, hvad jeg gør. Vil det være nok, eller skal jeg vise en vending i hver side? Hvad siger I? Nu lader det være op til jer, der ser med live. Jeg strikker jo bare. I kan se, jeg strikker heller ikke lynhurtigt. Og jeg er godt klar, at der er også nogen, der så siger, at det er meget stærkt, men det her, det er ikke hurtigt. Så. Der er nogen, der giver en tommel op. Ja, hvis jeg skal vise mere. Hver side, siger Kirsten. Og en vending er fint. Så hvis man skriver 1 til 1 vending og 2 til 2 vendinger, så bestemmer flertallet. Og hvis det er tight, så er det toerne, der bestemmer. Så 1 2 1 2 1 1 2 2 2. Så lige nu ser det ud, som om det er etterne, der vinder. Så hvis der er nogle toer nu, der tænker, vi må lige på banen nu, så er det nu. Jeg ser lige nu langt flere etter, end jeg ser toer. Så jeg går ud fra, at det betyder, at det er, fordi det er forstået, eller hvad man skal sige. Sådan der. Og se. Så var det her, hvor jeg faktisk har strikket en pind mere før. Prøv at se her. Det er jo kun den super skarpe strikker, der spotter det lige med det samme, ikke? Hov, der er ikke nogen indtændinger her. Syp. Det er vendepinden lige om lidt. Sådan der. Flytter jeg min markør. Løfter over, vender, så strikker jeg lige hen på ærmet, og så beskriver jeg. Og Anja, hun skriver 1, man kan jo gense videoen senere. Lige præcis. Og så vil jeg også sige, hvis man både ser op fra jer ned, og ned fra jer og op videoerne, så har man den i hvert fald set de her vendepinde rigtig mange gange. Og hvis man tænker, og det er også bare fordi, jeg er bange for, at jeg ikke lige får vendt det helt rigtige sted. Så en maske før, eller en maske senere, det gør altså ikke det helt, helt store. Hej Birgit, velkommen til. Bedre sent end aldrig. Er det ikke sådan, de siger? Sådan der. Så kan jeg lige holde en strikkepause her. Sådan. Og det jeg gør nu, det er jo, at jeg strikker vrang hele vejen herhen til denne her. Så vender jeg og strikker ret med mine indtællinger hele vejen hen til denne her.
Så vender jeg og strikker rang hele vejen hen til denne her. Så vender jeg og strikker ret med mine indtagninger hele vejen rundt her. Og hen over alle masker. Så kan jeg lige prøve at se her på min lille post-it her. Nu tegner jeg. Man kan sagtens gense den, men man kan ikke dele den, nej, for det er jo en lukket gruppe, så man kan ikke dele den med sine venner. Og sådan der, det er rigtigt. Nu tegner jeg lige en hals, og jeg tegner den firkantet her, og jeg ved godt, at det er jo ikke sådan, den er i virkeligheden. Så har man hjørnerne her med sine raglandmasker. Ærme, ærme, ryg og forstykke. Og forrest her, der har man jo sin hals. Det er det her, det er halsmaskerne. Det er også det antal masker, der vil stå, man skal lukke af en hals. Og jeg deler det her, de masker, jeg har her oppe i halsen. Ikke dem, jeg har nede på kroppen, men dem, jeg slutter med at have på halsen. Dem deler jeg i tre. Og så er det de midterste af de tre, som der ligesom er halsmaskerne. Og så deler jeg igen det her over i tre eller fem eller seks, afhængig af, hvor mange vendepinde man vil have. Jeg har lavet tre sæt vendepinde. Men som jeg lige sagde på den her bluse her i starten, det var, at jeg kunne faktisk godt have brugt et sæt mere, måske to, for den blev rundet lidt mere. Så tilføjer man jo bare flere vendepinde, så er der lidt kortere imellem dem. Så det var sådan en lille tip. Og så er det jo bare det der med at få vendt hele tiden, og få kørt rundt op fra jer ned, så starter man herude, og ned fra jer op, så starter man herinde. Så det er sådan tommelfingerreglen. Jeg håber, det gav lidt mening, og så skal vi jo videre til det næste.